Velkommen til en fremvisningsvideo, det er svært at sige det ord, på Haderslevgade nummer 3, første til venstre. Vi skal op og se en toværelses ejerlejlighed i et rigtig godt kvarter. Så bare kom med. Og som I kan se, så er det stentrappen. Og stentrappen betyder, at der ikke kan gå ind i ejendommen. Det er en rigtig god fordel, er det ikke? Nej, kom med. Kom indenfor. Det er en helt traditionel ejerlejlighed i Aarhus. Der er central entré, hvilket betyder, at man kan være 2 mennesker. Og det gør man også her. Vi går ind i stuen først. Det er velegnet til forældrekøb. Så har jeg lige fået en meddelelse her via min telefon. Han spørger, hvordan er kvarteret? Der bor studerende og ældre mennesker. Er det en fordel? Ja, der er altid ro. Som I kan se, så er der en lille altan. Der kan du sidde og grille om aftenen, hvis du vil det. Trægulvet. Prøv at se det her. Alle elsker trægulvet og hvide lofter. Bare følg med, så går vi ud og kigger på soveværelset. Jeg har lige fået en ny på min smartphone her. Hvordan er lysudfaldet? Har jeg sol om morgenen eller om aftenen? Jamen, du har faktisk sol mest om morgenen her. Men det er jo om sommeren, man sidder ude på den anden terrasse. Så det er rigtig godt. Hvis vi går og kigger her, så kan du se, at der er en kæmpe stor have. Der kan du sidde og grille. Jeg har lige fået en lille ny besked her. Hvordan ligger den månedlige varmeudgift på? 325 kroner om måneden fjernvarme. Kan det gøres billigere? Nej, det kan det ikke. Jeg så spørger Lotte her, må jeg have mine katte med? Det må du gerne. 2 katte må du gerne have med, men ingen krybdyr. That's it. Godt, så går vi ud og kigger på køkkenet. Alle elsker et hvidt køkken, er det det, man siger? Det kan I se her. Hvide skabe, hvide fliser, og opvasken følger ikke med. Det var det hele for i dag. Og I er altid velkommen til at skrive til mig på min smartphone, og jeg vil svare med det samme. God fornøjelse.